Ja, klar. Julian, du kan høre mig. Ja. Kan jeg høre? Julian, fire mål i anden periode, hvor I reelt afgør kampen, så her i tredje periode, så overlader I lidt initiativet til Esbjerg. Var det bevidst, eller hvordan? Nej, det synes jeg egentlig ikke, vi gjorde. De er oppe og jagt, men jeg synes egentlig, vi er fuld kontrol. Så bliver vi vel lidt, vi bliver vel lidt påvirket af, at jeg synes, de falder lidt let, og de egentlig får lov at spille lidt svinsk, og det skal vi selvfølgelig ikke lade os påvirke af, men det gjorde vi nogle gange, og det koster os lidt momentum, men jeg synes ikke, vi som sådan overlod initiativ. Hvad siger du til de 60 minutter, som helhed jeg betegner jo sejren som fuldt fortjent det? Siger ja, du vel også? Ja, det synes jeg. Vi er bedre ishockeyhold. Ingen tvivl om det. Men jeg synes også, vi giver dem lov til tider, og det er jo en af vores store svagheder. Det er det der med at forsøge at kontrollere at spille i 60 minutter. Og vi bliver lidt, jeg synes, vi bliver lidt for brilske, lidt for vi vil det hele for hurtigt, i stedet for en gang imellem lige at trække tempo ud, og så lige trække vejret og lægge pungen på bladet til hinanden. Der er vi gode. Men ja, alt i alt en fornuftig kamp fra vores side, og 3 point til kontoen. Det var dejligt. Og hvis man lige ser anden periode, hvis man tager den som helhed, så er det vel der, I spiller det spil, som I gerne vil? Ja, det kan man godt sige. Der trykker vi lige på gassen et ekstra skridt, og det er dejligt at se, hvad vi kan levere, når vi virkelig er der, og vi gider, og vi ruller på. Så det var fedt. Julian, Champions Hockey League og Metal igen her, spidsbelastning fra start. Hvad siger du til åbningen på sæsonen generelt? Jamen, altså, resultatsmæssigt har det været god, men der er ikke, altså, som du også siger, der kommer mange minutter i benene her. Og det er da selvfølgelig dejligt, men om det er foretræk så tidligt på sæsonen, det ved jeg ikke rigtig, hvad jeg skal sige til. Men altså, vi forsøger at spille på så mange, vi kan, og ja, jeg synes jo egentlig, man mærker jo ikke, at vi mangler, eller jo, det gør vi jo selvfølgelig, nu må man ikke misforstå mig, men jeg synes jo, vi har leveret nogle fantastiske præstationer, man glemmer helt, at vi mangler Mikkel, og vi kører stadig rundt med 5 udlændinge, så det viser lidt om, hvad det her hold, det kan trække, altså det synes jeg, det er super flot. De der Champions Hockey League-kampe, hvis vi skal tage dem til sidst og gøre status på dem, ærger det der, at I ikke lige har vundet en af de 2 hjemmekampe, så I måske havde lidt større chancer for at komme videre? Ja, selvfølgelig gør det. Vi spiller for at vinde. Men man må også bare sige, at de hold, vi mødte, de har læst på lektien, og der ser man virkelig forskel på stor liga og lille liga. Det, jeg synes jeg først og fremmest, det er den måde, man tænker og spiller hockey. Det er ikke nødvendigvis fysik og fart. Og der er Danmark bare en anden liga. Ikke? Det er lidt her, det er alle vejene. Det synes jeg, man skal lære af og tage til eftertanke, hvordan de egentlig gør det i de store liga. De er gode til at straffe fejlene. Det må man sige. Det går hurtigt. Tak skal du have, Julian. Tillykke med sejren. Jo, tak.